Hej Anne M. Her kommer en lille PowerPoint med mundtlig præsentation over de velfærdsforløb, vi har været igennem. Det er tænkt som en repetition af de vigtigste ting, vi har været igennem. Og måske kan I bruge det i forbindelse med eksamenslæsning, men det vil også være rigtig smart at høre det nu, da vi skal repetere på torsdag. Det første, vi var igennem, det var velfærdsmodellerne. Vi har gjort absolut mest ud af denne herovre. Det er den skandinaviske model. Den skandinaviske model, den er kendetegnet ved det begrebet af universalisme. Det vil sige, at alle har ret til de samme ydelser. Det vil sige, at alle har ret til folkepension, uanset om man er en rig pensionist eller man ikke er en rig pensionist. I den skandinaviske model, der bliver vores velfærd finansieret af høje skatter. Jo mere man tjener, jo mere betaler man også, og der er derfor også en høj omfordelingsgrad. Det vil sige, at vi har en stor stat, der sørger for, at pengene de bliver fordelt rundt i samfundet, så alle får glæde af dem. Faktisk er det sådan, at det er dem, som tjener mindst, som har størst glæde af denne type velfærdsmodel. Alle bidrager, alle får. Den kritiseres jo så for at gøre folk til klienter. Det der med velfærd fra vugge til grav, at der er nogen, der sørger for en hele tiden, bliver kritiseret for, at det dræber dynamikken, og det dræber initiativet og lysten til for eksempel at starte egen virksomhed, fordi der er så høje skatter. Ganske kort, så har vi også været inde på de to andre velfærdsmodeller. Der er en, der hedder den liberale model. Det er den, der findes primært i USA og England. Det er lave skatter, og derfor også meget lav grad af omfordeling. Staten er meget mindre, og det er altså dig selv, der skal sørge for, at du har den velfærd, du skal bruge. I sådan et type samfund, der er ulighed også okay. Man ser det faktisk som en fordel, i det skaber incitament til selv at yde en ekstra indsats, dynamik i samfundet og øget vækst. Man snakker om inden for den liberale model, at det er velfærd for de fattige, altså welfare for the poor. Hjælpen den målrettes de fattige, som ikke selv kan arbejde eller er for syge. Det er altså ikke sådan, at alle får glæde af pengene. I den midterste kolonne, der har vi forsikringsmodellen, eller den kontinentale model. Det er den, man primært finder i Tyskland og Sydeuropa. Det er en velfærdsmodel, hvor din velfærd er garanteret gennem det, du selv bidrager, og din arbejdsgiver bidrager med gennem en forsikring. Det vil også sige, at hvis du ikke er i arbejde, er denne model måske ikke særlig smart for dig at give det. Familien og civilsamfundet, altså forskellige organisationer, kirker osv., spiller en stor rolle her. Og staten træder kun til i sidste instans, hvis der ikke er nogen til at hjælpe dig. Der er nogen omfordeling i den her velfærdsmodel. Så var vi kort ind på de økonomiske målsætninger. Det er altså de her målsætninger, som politikerne stræber efter, når de laver forskellige love. Vi har ikke været inde og snakke omkring dem alle sammen, men nogle af de vigtigste er her den økonomiske vækst. Vi vil gerne have vækst i BNP. Vi kunne godt tænke os fuld beskæftigelse. Det vil sige, at alle dem, som kan arbejde, de er i arbejde. Hvis man har fuld beskæftigelse, så accepterer man en ledighedsprocent på 2%. Så har vi også været inde og snakke om overskud på betalingsbalancen. Det vil sige, at vi vil gerne eksportere, altså vi vil gerne sælge mere til udlandet, end vi køber i udlandet. Altså vi vil gerne have, at vores eksport er større end vores import. Så vil vi snakke lidt om lav inflation. Altså vi vil gerne have, at prisniveau og lønningsniveau det kun stiger ca. 2% om året. Gerne have, at der er balance på det offentlige budget. At statens skattekiste, den er nogenlunde i balance. Og de to andre her, det er vigtigt, at det ikke nødvendigvis er økonomiske målsætninger for alle. Så kan man huske på, at de her mål ikke kan opfyldes alle sammen på samme tid. Det vil altså være for eksempel sådan, at hvis man får alle folk i arbejde, så kan der ske det, at lønningerne bliver presset op, og priserne på varer bliver presset op, og det vil derfor være svært at bevare en lav inflation.
Det økonomiske kredsløb er et kredsløb, som viser, hvordan pengestrømmene de får sig rundt i samfundet. Og man kan starte et sted, og så følge pengestrømmen rundt. Hvis vi starter over ved husholdningerne, det er altså jer selv, så kan man sige, at I betaler nogle skatter til den offentlige sektor. Derudover så får I måske noget fra den offentlige sektor, altså SU. Det kan også være, at I arbejder i en virksomhed, og derved får noget løn. Og for den løn, der kan I købe varer af virksomheder, og I kan også sætte penge i nogle pengeinstitutter, eller I kan vælge at bruge dem i udlandet. Virksomhederne, de får nogle penge fra det offentlige, når det offentlige de køber varer og tjenesteydelser, og betaler til gengæld noget i skatter. De sætter også nogle penge ind i pengeinstitutterne og betaler husholdningerne via lønninger. Vi kunne godt gå meget mere i detaljer med det her, men spørg, hvis der er noget, I er i tvivl om. Kort så var vi inde på de økonomiske redskaber, altså hvad er det politikerne har at arbejde med, når de skal ændre på pengestrømmen og på økonomien i et samfund. Og pointen er jo selvfølgelig ud fra den her overordnede ramme om, at vi godt kunne tænke os, at der stadigvæk er velfærd at få os, når vi bliver gamle. Så hvordan sikrer politikerne sig, at økonomien den er god, og der er fremgang? Det kan man blandt andet gøre ved hjælp af finanspolitik. Finanspolitik, det er, når man styrer økonomien ved, at staten skruer op og ned for sine finanser, eller for sine penge. Der findes 2 typer af finanspolitik. Det ene er den ekspansive finanspolitik, den anden er den kontraktive finanspolitik. I krisetider, der vil man bruge den ekspansive finanspolitik. Der vil politikerne altså gerne øge mængden af penge, der går fra staten til borgerne og fra staten til virksomhederne. Det kan de gøre ved for eksempel, hvis de sætter jeres SU op, eller hvis de sætter skatteprocenten ned for jer og for virksomheder. Så vil både jer og virksomhederne få flere penge at gøre med, og tanken er, at I vil begynde at købe flere ting, og derved vil virksomhederne skulle udvide og hyre arbejdskraft, og så vil man få gang i væksten igen. Den kontraktive finanspolitik bruger man altså, hvis der er overophedning i samfundet, hvis det går for godt, og man gerne vil have folk til at slappe af med deres penge, så inflationen ikke stiger for meget. Så kan man fx sætte skatteprocenten op, eller man kunne give jer det halve i SU, og så vil det helt automatisk bremse. Og derudover så er der pengepolitik. Det er, når økonomien bliver styret ved hjælp af renteniveauet. Det er regeringen og Nationalbanken, som vælger at gøre det her. Vi er jo så bundet op af EU, hvor vi har valgt at lægge vores valutapolitik i tråd med dem, og vi kan derfor ikke sådan reelt føre pengepolitik. Men det, der i hvert fald på papiret sker, når man fører det, er, at man kan sætte renten ned, for eksempel, så man kun skulle betale 1% i rente for at købe et hus eller en cykel eller sådan noget, og tanken er jo så, at så vil flere folk gå ud og bruge penge, fordi det er billigt at låne dem, når man skal betale tilbage. Og modsat kontraktiv pengepolitik, der kunne man forestille sig, at renten blev sat op. For eksempel kunne det koste 10% i rente at købe et hus, og derved vil man gerne få færre folk til at købe et hus, og altså køle økonomien. Den sidste og også mest brugte, det er strukturpolitikken. Der omstrukturerer man simpelthen dele af samfundet for at optimere forholdene og for at få økonomien til at glide bedre. Det kan være arbejdsmarkedspolitik, erhvervspolitik, uddannelses- og forskningspolitik. For eksempel har man investeret massivt i klima og bæredygtighed herhjemme, og vindmølle, energi osv., og derved forhåbentlig skabt gode økonomiske vilkår på sigt. Til slut så har vi arbejdet med velfærdsstatens udfordringer, og der var de her 4 forskellige udfordringer, som I blev præsenteret for, og hver gruppe valgte en af de her udfordringer. Og det var der, hvor I lavede nogle meget fine produkter, både film og tegneserier og PowerPoint osv. Så der synes jeg, I skal kigge på dem, når I skal have repeteret, hvad de går ud på. Den sidste gang,
undervisning, der snakker vi lidt om prioritering, for det er sådan, at der ikke er penge til alle de velfærdsting, som vi godt kunne tænke os. Nogle af de rigtig store velfærdsområder, rigtig dyre velfærdsområder, det er blandt andet uddannelse, det er sundhed, og det er pleje og omsorg. Derudover er der også en hel række andre områder, hvor man bruger penge på velfærd, men det er nogle af de rigtig store. Og vi har kigget på finansloven og lyttet til, hvad de sagde, Bjarne Corydon og de andre politikere, da de kom ud og havde indgået finansloven. Og der kunne man se, at både sundhed og pleje og omsorg er noget af det, der prioriteres lige nu af den regering, der er. Til slut så vi alt for meget velfærd, hvor et panel kørte rundt i en bus og skulle besøge nogle forskellige velfærdsområder i Danmark og skulle finde ud af, hvordan man ville spare. Og det var I også udsat for. Der var I på besøg hos et ældre ægtepar. I snakkede om sundhedsområdet, fedmeoperationer, eller skal man betale for at gå til lægen og så videre, på besøg i folkeskolen, og til slut omkring kulturområdet, hvor blandt andet DR, man kunne vælge at afskaffe DR, hvis man gerne vil spare nogle penge. Det var denne korte præsentation. Jeg håber, at der er noget, der dæmmer, at I kan huske, at vi har haft om de her ting. Hvis der er noget af det, som stadigvæk virker meget uklart, så noter det ned og spørg mig i starten af timen næste gang, så vi kan nå at få styr på det, inden vi starter på repetitionsøvelserne. Vi ses. Hej.